Allan. Hej. Du har sådan sjovt seletøj på. Det har jeg. Hvad skal du ud og lave? Der er nogen, der siger mig, at jeg skal hoppe ud af en flyvemaskine, der ikke fejler noget. Ja, hvordan er du kommet med den idé? Men der var nogen, der gav mig det i gave, så tænkte de, at det var en god idé. Så enten kan de rigtig godt lide dig, ellers kan de ikke rigtig lide dig. Det skal jeg lige afgøre. Ej, må det ikke blive glad for dig? Jamen, ja, det gør jeg også. Velkommen her til Nordsjælland Flaskklub, Allan. Vi er glade for at have dig i dag. Jeg hedder som sagt Joachim, jeg filmer dig i dag. Så hvis du smiler til mig, så filmer jeg dig, og så ses vi 4 km. Det er så. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. Hvordan var det? Det var perfekt. Det kunne du godt lide. Det var så stort. Er det noget, du kan anbefale? Det kan helt klart anbefales. Og til os Nordsjælland Flaskklub. Og sammen med Kaiser. Fedt. Du får altså lige en high five herfra. Tillykke med springet, Allan. Tak for filmen. Woohoo!